Ja, jeg vil gerne prøve at vise lidt om, hvordan man kan bruge MATLAB til at undersøge det emne, vi har arbejdet med i den første forelæsning omkring sekanter og differentialkvotienter. Så lad os prøve at se på det. Og det, jeg har tænkt mig at starte med, det er ved at lave en funktion, eller en function handle, som det så fint hedder, med en funktion, der tager x som input og er defineret ved sinus til x, så i anden. Og så kan vi lige prøve at se, om vi kan plotte den her. Og inden vi kan plotte den, så skal vi også have fundet nogle x-værdier, vi kan plotte den indenfor. Det laver vi med hjælp af en funktion, der hedder linspace, som siger, hvad er den første værdi, vi skal se på, og hvad er den sidste, vi skal se på. Så lad os bare sige fra 1 til 2, og så hvor mange skridt skal der være imellem. Vi kan lige tage 20, så kan vi sikkert se, at der kommer til at være en variation undervejs. Og så for at plotte det, så kan vi lave en ny figur. Vi kalder den figur 1. Og så er det ellers bare at bede MATLAB om at tage x-værdierne, x-values, og så få den til at anvende funktionen på de her x-værdier, og så lad os se, at man kommer ud af det. Og nu brokker den så lidt over dig, fordi jeg kaldte den her function handle for f og c, og nu skriver jeg kun f herop. Så kan den selvfølgelig ikke finde ud af det. Det vi ser her, det er, at vi kan se, at vi får plottet kurven. Den starter ned med 0, og så kommer den op og svinger sådan lidt frem og tilbage. Vi kan også se effekten af, at vi har nogle relativt store skridt med, at kurven bliver lidt kantet. Hvis vi sætter antallet af punkter ned til for eksempel 10, så tror jeg, effekten bliver meget tydeligere. Ja. Det kan jo faktisk også gøre tydeligere, det vi bruger funktionen. Jeg siger, at jeg gerne markerer det med punkter, og der skal være linjer imellem punkterne. Så ser det sådan her ud. Så alle de punkter, der er tegnet ind her, det er der, hvor vi har beregnet værdien af funktionen og bruger den til at plotte den med. Og vil vi gerne plotte en glat funktion, så skal vi nok have lidt mere end 20 værdier her. Så for at være på den sikre side, så tager vi 100. Så ser det ud på den her måde. Og så tror jeg godt, vi kan tillade os lige at slette prikkerne, der bliver tegnet ind. Så nu har vi en funktion, der er vist her med en masse punkter. Så kunne jeg godt tænke mig at undersøge den her funktion i et eller andet punkt. Lad os bare sige her ved x lige 0,6869. Og så se, jamen, hvad er hældningen af funktionen det her sted. Det var ved cirka den her værdi. Og hvad gør vi heroppe? Der plotter vi funktionen. Og så en meget grov måde at bestemme hældningen på, det er ved at sige, jamen fint nok, vi tager funktionen, vi plotter den, og så skal vi have tegnet to punkter ind. Så skal vi se, om vi kan finde ud af. Så først kopierer vi det der og sætter ind. Det finder den slet ikke med til. Det er nok fordi, jeg kører med... Det er ikke normalt Ctrl-C og Ctrl-V. Det må jeg lige få ændret. Home, og så var der en eller anden preferences. Og så editor. Jeg er ude og lede efter noget med noget tastatur og genveje. Shortcuts. Og den er sat til Emacs default set. Jeg vil hellere have den til at køre Windows default set. Så apply og OK. Så burde jeg nemlig kunne kopiere. Det virker også meget bedre. Så ser vi lige figur 2. Så hernede får vi stadigvæk plottet grafen. Nu er den bare figur 2. Men vi skal gøre mere end det her. Så tager vi den x-værdi, vi gerne vil sætte noget ind for. Jeg har faktisk tænkt mig at gøre det for to værdier. Så den første værdi her. Og så for den anden værdi. Den skal være næsten det samme som den første. x1. Plus, og så har jeg sådan en eller anden lille skridt
frem på 0,1. Og så skal jeg se, om jeg kan få plottet noget med det. Og jeg vil gerne tegne oven på det eksisterende plot, så derfor siger jeg hold on. Og hvis jeg skal køre den her kode flere gange, kan det være smart at sætte en hold off på ind herop. Fordi så i det figuren bliver oprettet, så siger den, du må ikke tegne ovenpå. Så det her laver et nyt plot, og når jeg så kommer herned, så kan jeg gentage plottet. Men det jeg skal gøre nu, det er ikke at bruge x-values her. Jamen jeg vil have x1 valg og x2 valg. Og det kopierer vi så lige. Og det bruger jeg også i stedet for x-values op her. Jeg vil gerne have nogle streger på, og jeg vil gerne have, at den bliver rød. Så nu har jeg fået tegnet det her ind. Og for at vise det her, så vil jeg faktisk gerne gøre det med et lidt større stykke, så jeg siger lige 0,5 i stedet for. 0,8, fint. Nu er det ret tydeligt, at hældningen i det her punkt ikke er det samme som hældningen af den her sekant, altså mellem de to punkter her. Og vi kan også gøre koden en lille smule pænere ved at sige, at vores skridtlængde, det er h, det er 0,8. Så har vi h her. Sådan. Og hvis vi skal matche det, vi gør i forelæsningen, så tror jeg kalder den første for a. Den her 0,68. 6,9. Godt. Så nu har vi fået tegnet den her sekant ind, og det er så gennemsnitshældningen for funktionen fra det her punkt, funktionen i punktet A, til funktionen i punktet A plus H. Så langt så godt. Hvis vi nu begynder, lad os lige beregne, jamen, hvad er gennemsnitshældningen her. Vi kan se, at den bevæger sig et stykke herfra og herop til. Så kan vi se, om vi kan bestemme, hvad er ændringen i y-værdi. Vi kan se, at den vokser. Så kan vi bare regne gennemsnitshældningen her. Så det y, det er så funktions anvendt på x2 valg minus funktionen anvendt på x1 valg. Og hvis jeg ikke sætter semikolon ind, så får jeg vist outputtet hernede. Og tilsvarende kan jeg så sige x2 valg minus x1 valg, eller det vil så være præcis det samme som h, altså 0,8. Så har vi hældningen, eller slope, det er så det y delt med dx. Så kører vi den her, så får vi lidt forskelligt output fra MATLAB, der siger, at ændringen i y-værdien var 0,3475, ændringen i x-værdien er 0,8, og hældningen er 0,43 osv. Det var ikke det, jeg skulle, det var sådan der. Og det vi så vil gøre, når vi egentlig skal bestemme den rigtige hældning af funktionen i punktet herover, så sætter vi simpelthen bare h ned til at være noget mindre. Så hvis vi nu sætter den til at være 1, så får vi, at slope bliver omkring 1,2587 et eller andet. Og jeg kan faktisk sætte den længere ned endnu. Så 1,228 og så videre. Og vi kommer mod en tættere eller mere og mere fast værdi her, som er tættere på den rigtige hældning i funktionen. Det man så gør rent matematisk, det er simpelthen at se, hvad der sker, når den her værdi bliver uendelig lille. Så det kan vi se, om vi kan finde ud af at gøre symbolisk. Det kan MATLAB også hjælpe os med. For at gøre det, så skal vi først definere funktionen. Det gør vi at sige symp, og vi laver en, skal jeg lige tænke om, den hedder syms, og så funktionen, og også hvad den afhænger af som input. Så kan vi definere, hvad funktionen skal være. I det her tilfælde var den sinus til x i anden, og så kan vi differentiere den. Vi gemmer den lige i df, og så vil vi køre diff, og vi skal differentiere den med hensyn til variablen x, og så kan vi se, hvad kommer ud af det. Og når vi regner på det her, så
får vi, at den afledte af f bliver den her 2 gange x gange cosinus til x i anden. Det skulle meget gerne matche det, vi forventer fra, fra kædereglen, når vi differentierer et udtryk med den. Og vi kan så også prøve at indsætte den her værdi af x. Lad os se, om vi kan finde ud af det. Det var den værdi, vi havde kaldt a heroppe. Sådan der. Og så får vi sådan et helt præcist udtryk heroppe. Det er jeg faktisk ikke interesseret i. Kan jeg ikke sige... Jeg skal nok lige have lidt hjælp til den her del. Jeg slår lige op i hjælpen ved at trykke på F1. Jeg skal lige se, hvad det er, jeg kan finde. Jeg synes lige, jeg mangler det, jeg skal bruge. Fordi jeg vil gerne have den her ud. Jeg vil faktisk gerne konvertere den anden vej, sådan at jeg ikke har det som sådan et helt præcist tal, men bare som kommatal. Der var noget heroppe, jeg lagde mærke til. Numeric to symbolic conversion. Forhåbentlig går den også den anden vej. Det kan jeg ikke lige helt ud af. Nå. Vi har et udtryk her, og den kan jeg så prøve at regne på en gang til, og så får vi en hældning ud. Lige sådan jeg havde tænkt mig, at jeg skulle gøre det, men det fungerer også. Og lad os se, om den her værdi, den faktisk passer ret godt med den værdi af hældning, vi har fundet ved vores simple beregninger op i afsnittet før. Det ser ud til at være tilfældet. Godt. Jeg håber, det giver lidt indsigt i, hvordan man kan arbejde med MATLAB, og hvordan det har med, eller hvordan man kan tage din afledte af en funktion i MATLAB. Både at approximere den numerisk, som vi gjorde først, og beregne den symbol, som vi gjorde her bagefter.